normalt ligger her, der er der en boring, der går dybt ned. Her er det 80 meter ned i undergrunden i en lodret slange. Og det er her, vi henter al varme og køl til huset. Vores hus det spiller rigtig godt sammen med de forskellige varmesystemer. Og det skyldes, at vi har betongen, som holder konstant temperatur. Og så har vi så forskellige virkemåder til at regulere den temperatur med. Vi har varmepumpen, der kan levere varme, men som også kan levere køl ved hjælp af gulvvarmestyring. Og det vil sige, at når temperaturen udenfor den begynder at blive varm, så fordi huset er så tæt, så bliver det ikke varmt herinde lige med det samme. Men varmepumpen reagerer også på, at det bliver varmt udenfor, og fortæller så gulvvarmestyringen, at fra nu af, der skal vi køle. Jeg har så fået det sat sådan op her i huset, at de rum, jeg primært vil køle i, det er rum med gulvtæppe. Det vil sige, at man lægger ikke mærke til, at der bliver kølet i gulvet. Et uopvarmet klingegulv føles faktisk væsentligt koldere end et kølet gulv med gulvtæppe. Så gulvbelægningen er helt klart også noget af det, man skal tænke over, når man tænker komfort i sit nye hus. Gulvvarmestyringen, den har vi valgt at få fra Uponor. Det er nok markedets mest avancerede gulvvarmestyring. Først og fremmest fordi den kan snakke sammen med varmepumpen, men også fordi den har nogle rigtig smarte funktioner for et nyt hus. Ventilationsanlægget det er leveret af Geovent. Vi valgte et Geovent ventilationsanlæg, fordi at den har en rigtig god virkningsgrad og er bedre end den energiramme, der gælder. Og så har den en styring, der kan arbejde sammen med vores jordvarmeboringer, så at vi udnytter kølingen fra jordvarmeboringerne i ventilationssystemet, både til at forvarme luften, hvis det er frost udenfor, så vi undgår, at vores ventilationsenhed fryser til, men også sådan, at vi kan køle om sommeren, så når det er 25 grader udenfor om natten, de få dage om året det sker, så bliver der blæst 18 grader varm luft ind i huset.